Mens at jeg har det i hukommelsen, synes jeg, det er vigtigt at dokumentere, hvad for et fuldstændig fucked up, elendigt lortemåltid, vi lige har indtaget. Jeg kunne godt lide maden derinde fra hotpot. Ja, det er jo løgn. Men det er også kun men fordi, du mærker pistolen i ryggen for ejeren. Jamen, jeg mangler simpelthen, det er lige før, jeg mangler ord på, hvor dårligt jeg synes, det var. Vi sad. Okay, vi havde bestilt bord klokken 8. Vi havde bestilt bord, fordi vi tænkte, hotpot, det er sgu et sted, hvor folk de flokkes om. Ikke? Folk de ved, hvad de vil have, og de går derhen. Ikke? De er prisbevidste. Du må ikke få Danmark for at spise der. Ja. Vi kommer desværre lidt for sent. Vi tænker, åh nej, bare de ikke har solgt bordet. Nå, så ankommer vi. Vi ankommer 7:45. Og så bliver vi anvist nogle pladser øverst oppe. Og når man kommer ind, der er simpelthen sådan en kvælende smog, der ligger i hele lokalet. Så sidder vi som suger alt ilten ud af lokalet, som man ikke kan trække. Vi bliver nødt til at flytte os. Okay, klokken er så blevet, ja, det er måske blevet 8:30, og vi får bestilt. Så går der yderligere 10 minutter, så får vi 4 fuldstændig varme colaer og flade. Ja, den ene var vist lidt kold, fordi den har været i køleskabet. Det var sådan en 1,5 liters flaske, der har været i køleskabet. Det var den, Christian fik. Og der var et bullshit tilbage. Hvor der lige var 25 centiliter tilbage, eller 30, eller hvor meget det var, han fik. Så han fik faktisk en halvkold cola, men helt flad selvfølgelig. Og så andre, vi fik en fuldstændig varm, men med bobler i. Okay, den, jeg ved så ikke. Ikke der, mange bobler, men lidt bobler. Der har måske været en chat tilbage i mit glas, som der er blevet hældt op i. Nå, så tænkte vi, okay, Jacob han får en god øl. Den var faktisk god. Det var god. Klokken var bliver, god. Klokken bliver så... Øl var god. Men det er også ret så meget, man kan få en øl op, der er kapsel på, ikke? Så skal man virkelig fuck den op. Man skal gå alle Nå, men det var ikke godt. Nu må vi lige holde os til facts. Klokken er blevet 9, og der bliver serveret nogle blus. Nogle spritblus. Klokken 20:20 bliver der så serveret 5 kolde supper. Så når så bliver stillet på de der skide blus, der så skal til at koge, så går der så yderligere 10 minutter, og så koger suppen så. Så tænker vi, yes. Det passer ikke. Der gik. Jeg var ude ryge 2 gange. Der gik i hvert fald 20:30 før lortet kogt. Okay. Vi er lidt uenige i tidshorisonten. Det er ikke så lang tid. Men i hvert fald, summa summarum, vi venter omkring en time, før vi får noget mad, der var fuldstændig elendigt. Supperne smager ikke en skid. Det er sådan en gang bouillon i en gryde, hvor konceptet så er, at man har blandet frossen kød. Ja, fordi det er frossen det kød, vi får, efter vi har ventet en time selvfølgelig. Så skal man tage de frosne kødstumper og plomme ned i det der bouillon-terning. Crabby bouillon-terning. Hvor efter det så skal blandes sammen med grøntsager og glasnudler. Og så har man glasnudler, man kan proppe ned i. Men vi har kun pillet, så jeg sætter det op. og så vi har fået anbefalet stedet. Vi har fået anbefalet de udsøgte grøntsager, som man kunne bestille som en ekstra platte. Og kloge af erfaringen, så har vi naturligvis bestilt lidt ekstra. Godt til ganen. Så står der, at Kina kål stilk. Ja. Og 3 store champignoner. Og så en skive aubergine, der er delt i 4. Nå, okay. Og den tyndeste skåret agurkskive, jeg nogensinde har set. Ja. Jamen, det er sådan. Nå, nu er vi sgu ved en bar. Koldbær, nu må vi have ja-hatten på. Ja. Så vi lukker af for hotpot. Men der er heller ikke meget mere at sige om hotpots end... Hotpot. Vi lukker af for hotpot-snang, og det var bare pisse dårligt. Hotpot så. Never again. Nej, never ever. Never ever again. Hvad siger du med? Ingen Michelin-stjerne. Jeg er både skide sur og skide sul. Skide sul. Og så skal jeg også tisse. Ja. Farvel dagbog.